Det er nede for enden. Ups, der kommer isen. Mine børnebørn, de elsker is. Det gør jeg også, ikke? Forleden havde jeg så min Oscar på besøg. Han er 7 år, ikke? Han åbner lige skabet, ikke? Og der var jo ingen is. Så jeg ætte dem alle sammen selv, ikke? Og så siger han, farmor, du tænkte, fuck børnene. Det gjorde du ikke. Jo, det gjorde jeg nogle gange, tænkte jeg, fuck børnebørnene. Nej, hvor er en god. Netto. Lige ud af posen.